God aften. 2 sekunder. Skal lige høre, om der er lyd på. Skal lige høre, om der er lyd på. Tak skal du have, Dan. Jeg kan egentlig godt selv høre det her, når det er. Jeg skal bare lige have skruet op for det, når det er. Så kan jeg egentlig godt selv høre det. Kanon! Som man kan læse i overskriften, så er dagens emne jo, om det har noget, om man skal lige sige, dagens emne er så, hvad det vil sige at stå uden for de partier, om man ikke stemmer, og hvorfor nogen vælger den vej. Er det en pligt at stemme, og hvem har mest at sige, når man stemmer, ikke stemmer? Så det er jo det store her, fordi jeg får tit at vide, at hvis man skal løse noget her, så er vi nødt til at stemme. Altså, jeg ved ikke, hvor mange gange, hvor mange valg, der skal til, før man lægger mærke til det, at den politik, der bliver ført, ender som regel rimelig tit med den samme politik. Altså, for toppen, og man skal hakke ned af, og det gælder om at spare og skære væk og sælge ud af landet og alle de ting der. Så for mig er det noget svært som menneske at støtte det, men nu er det sådan set ikke min mening dertil, fordi når man sidder og debatterer de ting her med folk, så skal det jo handle om facts. Så, og jeg bygger min viden ud fra facts dertil. Så når man kan vise, at vi faktisk ikke har det demokrati, folk tror, de har, så burde man jo forholde sig til de ting, end hvad ens egen mening er. Så det er jo der, den bliver lidt spøjt, fordi jeg får tit at vide, jamen du har din mening, og de har deres mening, får jeg at vide. Men det her er jo ikke om mening som sådan jo. Det er om jo deciderede facts om, hvad vi har af et system at gøre. Så dertil så er det jo noget svært at debattere med folk, hvis de ikke engang gider undersøge, hvad det er for et system, de har, men kun bygger deres mening ud fra, hvad de selv tror, de har. Og så er det, vi sidder der, mange af os, som bliver stemplet som det ene og det andet, og det kommer jeg lidt ind på lidt senere i debatten, og nu skal jeg selvfølgelig lige læse, hvad folk skriver også. Men det er sådan, det handler lidt om, det er det her med det der demokrati og blabatter ud af, at ja, altså, jeg ved ikke, hvor mange gange man gerne vil snyde sig og tage sig i røven, men jeg er ikke en, der gider finde mig i det der. Det kan jeg love jer for. Og det hjælper ikke bare at stemme på dem og stemme på dem og stemme på dem. Nej, vel? Så nu vil jeg lige se, hvad folk har skrevet en gang, hvis der er nogen, der har skrevet noget. Og tak til jer, der lige ser med. Dan, jeg ved ikke, om det er, fordi folk er for som sådan. Jeg ved ikke, altså, jeg har jo selv stemt en gang, og sidste gang jeg stemte, jeg tror det var i 2007-2008 stykker en gang, altså det var før jeg begyndte at undersøge alt det politiske og sådan nogle ting, der var jeg mere inde i sådan i verdenssystemer og sådan nogle ting, der New World Order og alt det der, men der er selvfølgelig også det politiske bagved, og det gik op for mig først for de der omkring 10 år siden der, og sidste gang jeg stemte, der stemte jeg selv Dansk Folkeparti, indtil jeg begyndte at undersøge, hvad fanden er det lige for politik de førte, og så fandt jeg ud af det politiske spil, bare handler om faktisk at lave de kasser der, og man netop bare skal sætte folket op mod folket, altså det vil sige, når den ene side sidder og på magten, så har de modsatte side til at gå på dem, ligesom en opposition, det er jo det, det kaldes en opposition, det skal være nogen, der skal sidde og kaste sig mod de andre. Så dertil, så bliver folk ikke grebet af de enkle sager, der kommer det, så det er ikke fordi folk er derfor, det er fordi folk ikke går op i enkle sager, når det kommer til stykke, og ikke ser det store billede, så stemmer de fleste ud for de enkle sager, og så går man på dem og dem og dem, når det er, i stedet for også nogle gange at se det hele ud over det hele, altså det store billede her. Så det er fordi folk ikke har den tid selvfølgelig, så det er ikke fordi folk er for dertil, det er bare fordi folk er godtroende også. Og der er ikke noget galt i at være godtroende menneske overhovedet. Det er faktisk en rigtig god ting at stole på hinanden og tro det bedste i hinanden. Men når den misbruges af det system, så er det, at man er nødt til at råbe vagt i gevær. Så, og men det er der, den er svær, fordi så kommer alle dem, der så stadigvæk tror på systemet og siger, du er farlig, du går ikke ind for demokrati og bla bla ud af, mens de ikke selv ser, at det er faktisk dem selv, der går stik modsat af, hvad demokrati egentlig er. Det er folkets vej. Ikke? Demokrati burde folkestyre. Vi har ikke folkestyre. Så vi har et repræsentativ, hvor man overlader. Så det er den viden, der skal ud til folk, Dan. Det er helt sikkert.
Så jeg skal lige se en gang. Og god aften. Lige præcis. Don't vote. Jeg skal lige kigge ned en gang. Ja, jeg vil godt lige svare på den der med, at folk er radikaliseret. Altså, den er også lidt svær, fordi det, har jo ikke, det er jo ikke noget, der er sket fra dag til dag med at bygge det her system op, hvis man har set igennem Danmarks historien. For eksempel, det har taget en god del 100 år også. Så folk føler, det er deres menneskepligt at gøre også. De føler, det er deres måde at gøre det på. Og jeg kan selvfølgelig godt sige, det er selvfølgelig altid op til folk selv, men man skal bare bygge det på, hvad der er facts her. Fordi hvis man går ind og undersøger, så har vi ikke den medbestemmelse, når det kommer til stykket. Fordi det kan godt være, at du kan gå ind og stemme på en, men det menneske, det kan vende og dreje, som det passer dig, eller passer sig. Og så får man at vide, jamen så kan du bare stemme anderledes 4 år senere. Så det er den der, der ligger i generationer og generationer, at folk er opdraget til, at de skal stemme for at have en indflydelse. Det er det, der bliver misbrugt mod os mennesker hele tiden. At det er den måde, eneste måde at få indflydelse på, det er via stemme. Nej, det er faktisk den eneste måde, man kan afgive sin suverænitet til et system, der så kan misbruge det, når det kommer til stykket. Vi som folke, hvis vi stod sammen uden for deres kasser, så kan jeg love jer for, det system, vi begynder at lytte. Slås mig. Det er vildt. Så. De er bare vant til, at de skal stå under stemme, ja. Det er en illusion, ja, Dennis. Det er også lidt undrer mig lidt, at nogle gange det der, altså. Man kan jo se, at man bliver snydt igen og igen af det system. Det er ligesom om folk gerne vil ledes af nogen, der tager røven på en hele tiden konstant, altså i system. Jeg ser det lidt som kidnapperen, der har kidnappet en, hvor man så sidder og fundet lidt af kidnapperen. Nå, det er også lidt sødt for dig her, der har du min stemme. Altså, vi er lidt glade for dig alligevel, selvom vi godt ved, du er problemet med systemet, ikke? Så gør man det, at man overlader sin stemme til systemet. Det er set for mig, at dem, der er klar over systemet, at det er dem, der er problemet, at de så stadigvæk overlader. Det er en form for Stockholm-syndrom. Jeg er sgu ked af at sige det til jer, der stemmer stadigvæk og godt kender til systemet. Men det er en form for en. Altså, man ved godt, systemet er problemet, men alligevel så regner man med, systemet er dem, der skal løse det, når de selv skaber problemerne. Jeg kan ikke sige så meget. Cool, Simonetta. Det kan jeg så ikke prale af. Jeg har som sagt stemt, så. Dennis, altså udadtil, så er det jo dem på borgen, der bestemmer lidt, men nej, de har ikke magten, det ved vi godt, så det er ikke dem, der går ind og påvirker. Altså, det er jo ikke folk, der påvirker, hvad politikerne som sådan skal stemme. Altså, det er selvfølgelig magteliten, sådan noget som Dansk Industri, Dansk Arbejdsgiverforening og Tænketanke, eller Cepos og så videre der. Kongehus, jeg har også en rigtig god del i, da de nu skal skrive under i statsråd og sådan nogle ting der. Så men alt det her top magtelite med orden og alle de ting der, det er ligesom en samspist elite, ligesom man ser i Danmarks historie. Hvor man ser den der kongeelite der sammen med deres bønder eller topherrefolk og sådan nogle ting der, de sad, ikke? Det er lidt derhen af jer stadigvæk. Så de kom med den der illusion om, at vi skal bare vise dem, at de skal tro, de har lidt mere medbestemmelse. Men når alt kommer til, så er det altså stadigvæk de samme mennesker, der sidder og kører på det. Og det er jo ikke kun de mennesker der. Vi er jo også påvirket ud fra verden af. Det er også derfor, man ser, at den politik bliver ført i mest af Europa og så videre. Det er en neoliberal politik, der bliver ført igen og igen og igen, fordi de mennesker, der sidder og styrer, de har ikke noget til overs for, hvad andet land det er, når det kommer til stykket. De har bare mennesker i de lande, som dukker, som så sidder på magten, som netop kan gøre præcis, hvad de vil, og sende ud af landet præcis, som de vil. Det er også derfor, de får fede bonuser, når de smadrer selskaber på stammer eller på snor, blandt andet ud, og så får de fede bonuser, fordi de gør lige præcis det, de er sat til, at smadre der sig ud. Og det med folk i stemme, fordi folk tror, de har noget at sige. Som menneske kan jeg kun sige, det er gusten, fordi når man går ind og kigger på det der, så er det jo netop facts, at det er sådan, så min holdning skulle da lige meget, når det kommer til stykke. Man skal bygge det på facts. Jeg kan ikke gøre bare for, at jeg så har fundet ud af den holdning, og jeg er så enig i den holdning. Men realiteten, så er det jo facts. Og det er det, folk har svært ved at forholde sig til. Selvom de godt ved det, så går de stadigvæk ned og stemmer. Det er, jeg synes, det er sørgeligt, fordi jeg ser rigtig mange smukke, gode mennesker spilde deres kræfter på det system, hvor vi netop burde kæmpe for folkebevægelser, der netop inderligt kunne gøre nogle ting i det her, når det kommer til stykket.
Og det er der, at hele essensen er, at vi kunne rigtig gøre mange ting til dig. Helle, ja, jeg tror, at når folk stemmer, så stemmer de fleste som regel ud fra hjertet, men der er også bare folk, der stemmer for, og ja, det er en borgerpligt. Men problemet er til kommunalvalg, den får jeg også tit at vide, og ser også tit den givet videre til andre, der også eller der ikke stemmer. Det er, jamen kommunalvalg er noget andet. Det er en skrøn faktisk, fordi når det er, så kan en, lad os sige, en for, lad os for eksempel tage en for Socialdemokratiet, kommer til magten, så kan den Socialdemokratiet, som bliver borgmester, jo ikke gå ind og køre hvilken som helst politik. Nej, de er stadig nødt til at følge staten. Det er som om, efter man fik lagt kommunerne ned i nogle større områder, det vil sige færre kommuner, at den statsapparat faktisk fik mere og mere magt over kommunerne. Derfor så ser man, at det er som en stor organisme, en organisme, der kun arbejder for deres enhed. Og dertil så Socialdemokratiet bare et navn, når det kommer til stykket, ligesom alle de andre partier, der er, fordi de arbejder for den ene enhed. Det er mor stat, skal overtage alt og alt, og de skal nok varetage alt og alt, og så skal de nok bestemme, hvad der er godt for dig som menneske. Og det er der, vi er. Det vil sige, at staten er blevet og bruger, det vil sige kommunerne, det er der, hvor det skal se demokratisk ud, repræsentativt demokratisk ud, eller hvad man vil vælge at kalde det, mens magten stadigvæk sidder og styrer det der, når det kommer til stykke. Det kan godt være, at man kan få lov til at vælge at sige, der er en boldbane, der skal ikke i stedet en fodboldbane eller et klubhus i stedet. Jo, så er der en lille høring, der er der. Fint nok med en høring, men hvad hjælper det, når tit de høringer så er besluttet på forhånd? Så det er igen, det skal virke så demokratisk, men det er det slet ikke. Det er stik modsat. Det er diktatorisk, fordi vi lever i et repræsentativt demokrati, hvor vi bliver dikteret, hvad vi skal. Vi bliver dikteret, hvad der er godt for os, og så videre, og så videre. Så kommunevalg er præcis det samme som statsvalg, når det kommer til stykket angående magten. Jeg skal lige læse videre. Lige præcis, det er noget, der kommer med modermælken, de ting der. Jeg havde det vildt underligt, første gang jeg ikke stemte. Shit, men jeg følte, jeg var eller andet, nej, hvad er det, jeg gjorde? Ligesom om, at jeg følte, nu var jeg ikke en del af noget. Altså, det er netop det, man fandt ud af, at man faktisk har så mange flere muligheder, hvis det bare var, at man laver folkebevægelser. Vi som mennesker, når vi overlader vores stemme, så overlader vi så at se vores magt til andre, der kan misbruge den, vende og dreje, som forklarede i starten også. Og det er det, der er problemet, for vi kan ikke gøre en skid ved det. Jo, stemme anderledes, og så kan vi gøre det igen. Så kan vi tage sig om igen og igen. Altså, jeg synes, det er noget uhyggeligt. Per Jespersen, den der, tro mig, den hører jeg næsten hver eneste dag, den der. Hvis man ikke stemmer, så er man ikke ret til at brokke sig. Det er desværre sådan, det forholder sig, at når du stemmer, så har du faktisk accepteret, du kan godt være, du ikke accepterer det, men du har respekteret, hvordan systemet er. Det er sådan, det er. Så du har overladt din stemme til, andre kan bruge det. Os, der ikke stemmer, har faktisk meget mere ret til ikke, eller har faktisk meget mere ret til at brokke sig, når det kommer til stykke. Men dog, i min verden, har alle ret til at brokke sig, når det kommer til stykke, om de stemmer eller ikke. Så, men det er faktisk noget uhyggeligt, at der kommer den der tit, jamen hvis du ikke stemmer, så har du ikke ret til at brokke sig. Undskyld mig. Nordkorea. Manden overskæg. En gang i tidernes morgen. Bop, bop. Det er det, jeg mener. Så dertil, så er det demokrati, der er, det skaber faktisk folk, der elsker deres diktatorer. Man får folk til at stemme på deres eget diktatorer. Er det ikke smukt? Og derved, så bliver folk, der siger imod, bum. De skal bare holde jer skift, de må ikke sige noget. Det er der, vi er, og det er det, der gør det uhyggeligt. Fordi hvad er næste skridt? Hæ? Skal vi gøre os tavse også? Bop, bop. Tro mig, der er ingen, der kan få en til at holde kæft her. Nå, kun en. Og så er det det. Jeg skal lige læse videre. Ja, altså, det er også tit, for der er nu, du siger, vi slaver systemet. Det er det, der tit, der går galt. For jeg hører også tit folk svinge samfundet. Som om samfundet er systemet. Det er en fejl. Samfundet er også som mennesker. Samfundet har været her i tidens morgen, når det kommer til stykket, når folk fandt sammen og fandt ud af det lidt sammen. Dertil så kan man faktisk sige, at de demokratiske spilleregler lidt startede der med, at man fandt ud af det sammen, fordi man netop skulle leve i det samfund. Så, men så lige pludselig så kom der nogle andre og sagde, ja, nu skal vi styre det samfund der. Og så var der nogen, der sagde sikkert dengang også i tidens morgen, jo, det kan de sikkert godt få lov til, og så gav man dem magten lidt. Og på den måde, der blev det, ja,
til kongemagt, der blev været ud af, så op i tiderne, i tiderne og sådan nogle ting der. Så, men i realiteten, så er samfundet jo også som mennesker, vores system er et system, der prøver at overtage samfundet. Og det er der, vi ser det, hvor de prøver at komme ind, og, ligesom et edderkopspænd, der kommer ind i hver krog, du, af samfundet, fordi de skal nok varetage det. Tak, Dan, lige med det der link, jeg ser det lige, når det er, og så til dem, der ser det. Det er også en af de der ting der, som du lige skriver, hvem skal man stemme på for at få forbud mod alt insektgift? Det er rigtig godt, du lige kommer med det eksempel der, fordi det er en enkelt sag. Der er sikkert nogle partier, der nok godt vil stå gå ind for, eller gå imod, at man bruger insektgift. Men hvad så med de, alle de andre politiske sager, de går ind for? Det vil sige, at man gør sig faktisk blind ved kun at se på en enkelt sag i det her, når det kommer til stykket. Jeg ser også en del, for eksempel med cannabis-sagen. Vi skal bare stemme på dem, fordi de går ind på fri cannabis. Men det vil sige, at man indsnæver lige et parti, der måske er sådan her, alle deres politiske holdninger. Så sådan er det, og kun ser på, hvad er det, de har der. Og så glemmer man alt den anden politik. Og så er det netop, man bliver holdt i den der lille snor der, som kan stå og rive i en konstant. Fordi man kun ser på de enkle sager, når det kommer til stykke. Så dertil, så må vi oplyse hinanden som mennesker og sige, at insektgift er bare noget lort. Og ligesom med cannabisen, jamen, er der en lov mod det? Nå, og så er det bare liv over lov. Sådan er det bare. Så, men insektgift er alt deres sprøjtegift, bærer det noget værd lort. Så... Næbæk, altså, man kan sige, at vi har selvfølgelig fået nogle goder, som computer og tablets og you name it, og farvefjernsyn og sådan nogle ting der. Og så er der lidt vildt med dans en gang imellem og sådan nogle ting der. Det gør så, folk også har det godt på nogle planer. Men så er de også travlt, så de ser ikke, de har ikke tid til at sætte ind i alt det, der faktisk foregår. Og så også lige det med eksempel der, at tit, så stemmer folk kun ud for en enkelt sag. Det er den største fejl, man overhovedet kan begå, når det kommer til stykket, desværre. Ikke fordi der er noget galt i at kun se på en enkelt sag. Det er også vigtigt, at der er nogen, der har den fokus på det, så de netop kan sætte sig ind i dybden i det. Men at stemme ud fra den, den er svær. Men det er vigtigt, at der er nogen, der sætter sig ind i også i de enkelte sager, skal jeg lige sige selvfølgelig. 100%. Egon Andersen, hvordan vil du ændre systemet, hvis du ikke stemmer? Rigtig godt spørgsmål. Tak for det. Jo, siger du. Hvis du har... en organisme her, systemet, så har du en organisme her, det er samfundet. Det, der sker, det er, at samfundet sus mindre og mindre, fordi det overlades til det store system, mors system. Det, der er brug for, det er, at der bliver bygget folkebevægelser ud i samfundet igen, så netop systemets organisme kan vokse igen, som kan være den modspiller til netop det system, når det kommer til stykke. Fordi lige pt. Har systemet faktisk frit spil. Frit spil har de. De kan gøre præcis, hvad de vil. Fordi der ikke er nogen modspillere i samfundet. Fordi fagforeninger, alle organisationer osv., de arbejder som en enhed, som en organisme. Og hvis man kender bare lidt til fortiden, så ved man, at den organismetanke, den fandtes både i fascismetiden, kommunisttiden og så vidt også i nazitiden. Så det er præcis de samme ting, vi ser som i fortiden, bare i meget bedre rammer nu, men de bliver så meget bedre til det, at de faktisk har fået mixet en del af det hele sammen, hvis du kan sige det sådan, så folk ikke kan se det. Også med vores goder, så ser folk ikke, at vi faktisk har, hvor man skal ofre alt for en mors system. Man så det med, for eksempel med skolereform også, hvordan det var aftalt spil. Det er fordi systemet, fagforeninger og alle de ting, at det blev sådan en organisme, og deres eneste formål, det er kun at arbejde for den organisme, koste hvad det vil. Også om det er samfundets opløsning. Også om det er samfundets opløsning. Og det er det, de fleste folk desværre ikke ser, fordi de tror bare, at vi skal bare stemme, så løser det hele sig. Problemet er bare, at hvis man lægger mærke til politikken de sidste, i hvert fald 15-20 år, så har politikken været det samme, at hver ene side, der har været der, så er det marginaler, der har sket den politik, og hvor de store ting har været den samme. Den neoliberale politik, der er blevet ført, skærer ned, hak ned, giv til toppen, og jo nemlig, jeg kunne blive ved med den der. Så...
Det vi skal gøre, det er folkebevægelser. Helt udenom deres system, som en modpart til deres system. Derved, så kan folk netop blive reelt pres på. Det vil sige, folk kunne for eksempel lave en generalstrække, hvis nok var nok. Og det er det, hvis nu snapper nok er nok, ikke? Så en generalstrække, det kunne være godt, men det kan fagforeningerne desværre ikke. Så dertil, fordi de netop er deres organismetanke. Og det er en vigtig tanke, den der, det er ikke, man lige skal undersøge den organismetanke, og så ser med fortiden. Fordi så kan man klart se det spil, der foregår i dag. Det ser bare bedre ud i dag, og i pænere rammer. Men det, principperne er de samme. Uhyggeligt, ikke? Hvis man undersøger det, især. Jeg skal lige læse videre. Altså, den der, Per Jensen, den der altså, når du ikke stemmer, så er du ingen indflydelse. Problemet er, at din indflydelse, den mister du, så snart du stemmer. Det er der, hele pointen er. Hvis du går ind og undersøger, hvad demokrati er, så vil du finde ud af, at demokrati er folkestyre. Et repræsentativt demokrati, som kun er udadtil en dag, der overlader du din stemme til andre, der så kan misbruge det. Og så der igen under grundlovens paragraf 56, de er ikke bundet op på dine overbevisninger eller vælgernes overbevisninger på nogen måder. Det vil sige, at de kan faktisk gøre, hvad de vil. Så det er altså, du skal altså undersøge lidt mere. Jeg håber, du undersøger så. Men det er stadigvæk din ret at stemme, selvfølgelig. Men jeg håber stadigvæk, du undersøger. Ja, meget mere lokalstyre. Helt enig i dag. Folk, de skal ind over jer. Ja, Simonetta. Den der høring, der var indgående forleden dag, også med cannabis indfører Christiansborg af, der vises spillet, hvordan man netop gør det. Der sad en række eksperter op på panelet, og så sidder der en række politikere nedad i front, og så sidder der folk bagved. Så bliver panelet spurgt, og så svarer nogle af politikerne, de får lov til at stille spørgsmål. Og det sjove er, når man så har de høringer der, prøv at lægge mærke til det, så er det ikke, der kommer spørgsmål, så svares der. Så kommer spørgsmål, så svares der. Nej, man samler spørgsmålene sammen. Det vil sige, de fleste når faktisk at glemme op, hvad fanden var det egentlig, der blev spurgt om. Men pointen var her, at når de så alle sammen var hørt, også af de politikere, der sad foran, og turen var kommet til folket, så var høringen slut. Vi når desværre ikke resten i sagen, fordi nu er høringen slut. Det vil sige, at det lyder jo godt med en høring, men det var bare ikke en høring. Det var en propaganda for eller mod cannabis. 100% mod cannabis. Det var ikke en høring for cannabis eller om noget som helst. Det var en og ren og skær en agenda mod cannabisen. Og der ud af. Og så når folk i dem, der sad nede, bare vi skulle høres, så lukker vi. Det er set så mange gange, det der. Så det er jo rigtigt, det er en illusion af alle de der ting der, mand. Liv og lov handler om at flytte magten. Der flyttes ingen magt ved at stemme, skriver du, Per. Jo, der gør netop, som jeg prøver at forklare dig med organismetanken før, at så længe magten er, som den er nu, og der er ingen modvægt, der er ude i samfundet mod den magt, så forbliver det kun stærkere, fordi hver gang man overlader sin stemme, så er det faktisk til den magtsystem, når det kommer til stykke. Og som sagt, for en god del gang nu, det er, at hvad er forskellen for de to sider, når det kommer til stykke? Vi kan tage yderste sider, Enhedslisten, det kan godt være, at de har nogle meget gode punkter, men de stemmer stadigvæk på den blå statsminister Mette, nu, og de gjorde det med Thorning, for eksempel. Så har man det her Dansk Folkeparti og Nye Borgerlige, som også måske har nogle principper, der er totalt gang, men så stemmer de stadigvæk på den anden. Det vil sige, at yderpartierne er faktisk kun sikkerhedsventiler for utilfredse vælgere, så de tror, de har noget at sige, men når alt kommer til, så overlader deres utilfredse vælgere stemmer til nogen, der går imod det. Stemmerne faktisk påpeger af problem. Og det er på hver sin side, de ting foregår, så det der spil er, at det så holdes i den lille snævre ramme, når det kommer til stykket. Desværre, kan jeg kun sige igen. Det er ikke noget, jeg sidder og finder på. Man vil næsten sige, at man er faktisk spændt, hvis man ikke kan se det. Folk skal stå sammen, ja. Det er bare at gøre noget. Altså, det er at gøre noget. Oplys hinanden, hjælp, så snart du ser nogle mennesker, der har brug for hjælp. Så hjælp, hvor du kan hjælpe. Om det er en lille hilsen, en lille støtte, eller whatever, så hjælper vi hinanden. Og så gælder det om, at vi får bygget de der folkebevægelser op, stille og roligt. Altså, det er allerede gang nogle steder, de tænker, at det kommer. Der er for eksempel BMO, og så er der også andre, der er på vej op og sådan ting der. Så det handler om, at vi får de folkebevægelser op, så vi netop kan gøre noget mere. Men som enkeltmenneske, der kan vi faktisk gøre meget.
hvor tit, jamen også, altså, der er også folk, der stemmer, der stadig gør nogle ting, jo hatten af for det selvfølgelig. Det er jo ikke fordi, man stemmer, at man så bare skal sætte tilbage heller, og det er heller ikke fordi, man ikke stemmer, man skal sætte sig tilbage. Tværtimod skal man være aktiv i det samfund, man lever i her, og så netop begynde at undersøge, hvad der foregår, når det kommer til stykket. Fordi så vil man netop finde ud af, at der er brug for den aktive stemme i samfundet. Og der er vi alle vigtige. Der er vi alle sammen vigtige. Åh, fedt, Bodil Valstrøm. Den har jeg ikke læst eller set, den der. Var det den der, der kom for et par uger siden, hvis det er, så så jeg godt lige nogle avisoverskrifter til den, hvis. Ja, det er, folket er sammen stærke. Det kræver sådan set bare, at folket rejser sig lidt op. Det er ligesom, at der står et bræt bag. Det står et bræt her på ryggen, det er magten. Vi skal bare lige gøre sådan her. Whoopsie, så er de væk. Ja, det er elitens spil. Nej, det er det. Du kan lave noget lort, og du kan snyde, og sådan nogle ting, og så skal du stå til ansvar, mens politikerne, wow, de får bare en næse, og så er der lige der afskedsfest, hvis der er der egentlig nogen, der røver sådan nogle ting. Så er det lige sådan en lille krimifest, der, hvor de står og hygger sig med andre og giver afskedskær. Så alt er fint. De mennesker burde sgu da sidde i spjælde, mand. Det forræder af samfundet, når de kommer til stykke mange af de system. De burde være buret ind, jo. Men nej. De hyldes af deres, af dem, de har kidnappet for det meste. Folket. Det er trist. Ja, Inga Molin. Det er jo netop det, kasserne er skabt for. Det er jo det, alle de politiske kasser er skabt for. Det er jo netop, at selve toppen, eliten, har ikke de kasser her, når det kommer til. De har ikke rød eller blå eller SF eller Venstre eller alle de partier, der er. Nej! Det er nogen, de har skabt, så alle folkene kan sidde og slås mod hinanden, kryds og tværs, så magten kan sidde og gøre præcis, hvad de vil, og løbe med hele lorten, når det kommer til stykker, og lade folk betale det hele. Ingen kvaler, det er jo folk, der betaler. Men de kasser er ren og skær det skuespil, så folk kan sidde og slås. Derved kan magten bevare, ja, deres magt. Det er en god gammel krigsteknik. Art of War. Ganske smart, må man sige. Per Jespersen, jeg er mere over ved, at borgerne overtager systemet. Det her brøvl er brøvl, sorry. Nej, det er ikke brøvl. Fordi folket er magten, når det kommer til stykket jo. Vi har ladet systemet overtage samfundet konstant, og hvor vi hele tiden må magte ret, og vi skal bare følge efter. Altså, hallo. Jeg ved ikke, om du får diktatur. Det er du åbenbart. Det er jeg ikke. Jeg går ind for folkets fri vilje, og hvad folket vil, så længe det er fredeligt. Det system er ikke fredeligt. Heller, bortset fra det. King Toft Nielsen, skal der tyveri? Ja. Ja og nej, fordi jo, skat er tyveri, men igen, vi lever i et samfund, hvor der er veje, der skal være noget, altså det burde være syv, der er helbredt og sådan ting der, men I taget debatten i, at vi har brug for nogle ting, hvor vi alle sammen kan bruge det lidt i den forstand, så må der være brug for en form for slags skat. Det, der er brug for, det er nok mere sådan et afkrydsningsfelt, hvad folk har lyst til at betale til os, når det kommer til stykket. Det kunne være en god idé, når det kommer. Så, men der vil nok altid være brug for, når vi har så store samfund her, at der skal jo selvfølgelig være veje, der skal selvfølgelig være nogle skoler og nogle sundhedsvæsen, altså mange ting, der skal jo selvfølgelig laves om til, hvad det forlader til i dag. Men i princippet, at det er sådan ting, må der også være, ikke? Så, og så skal man selvfølgelig selv prøve at se, om man kan gøre folk så selvforsynende som muligt, men der er stadigvæk brug for veje, og dertil, der har vi ikke, jeg har ikke råd til at gå ud og betale en vej herude, for eksempel, så. Så dertil, så er der fællesudgifter, hvis man kan sige det sådan, og så kunne man lave nogle fælleskasser dertil. Men det er jo stadig ikke en form for skat, jo, så hvad man vil kalde det. Men skatten, vi ser i dag, er så rigtig meget af det, det er helt sikkert. Jamen, det bruger jeg. Håber, du lige hørte mit svar med folkebevægelser. Så kommer Egon Andersen. Hvorfor flytter du ikke til Irak, Iran eller Libyen, hvis du har den indstilling, at du går ind for diktatur? Du er da fysisk kasketten. Det er lige det, der er så sjovt i det her, fordi
Det er jo faktisk de folk, der går ind for diktatur, når det kommer til stykket. Så jeg skal bare fisse ud af landet for eksempel igen nu. Det er jo herresjov. Altså, mens de selv støtter et system, der fortæller dem, hvad de skal gøre, dikterer sig, hvad de skal gøre konstant, og hvor deres stemme ikke har noget at sige. Det er jo det sjove, når det kommer til stykket, at det er jo der, vi er, at de folk, de dikterer os. Og os, der så står som mennesker, vi skal bare smutte, og jo nemlig, jeg har lige lavet indlæg, det før det her indlæg, før de her to indlæg her med live-debatten, der kan man se det også, hvordan man netop, nu skal du bare smutte ud af landet. Altså, aldrig. Egon Andersen. Never. Det kan godt være, at du er glad for dit system, men det er jeg altså ikke. De tager røven på folk, for fanden. Prøv at undersøge lidt mere, du. Kent Toft, det er fordi, han går ind for diktatur selv. Det er det, de fleste folk ikke ser, når det kommer til stykket. Jeg får det så tit at vide, at jeg går ind for diktatur her, fordi jeg ikke stemmer. Altså, bob. Ikke så meget at sige. Jeg kan kun grine. Ja, Thomas Kallestrup. Pia Struk. Nej, det er rigtig nok. Altså, og så tit, så er der egentlig nogle folkebevægelser, der kommer op, så bliver det tit overtaget af politiske partier og sådan nogle ting der. Men selvfølgelig skal argumenter være gode og personlige og sådan nogle ting der. Altså, det behøver ikke at være den der, du ved, vi skal tale fint og sådan nogle ting der. Altså, en spade er en spade, ikke? Så, men det er svært at samle folk, helt sikkert. Det er det sgu. 100%. Det er rigtig svært. Det er svært, så. Skal jeg læse den her for dig? Lige netop, der kommer folkebevægelser op rundt omkring, så det skal nok gå. Tak for det, Thomas. Egon Andersen, altså, det gør du så bare heller ikke så hårdt, så hold mod med dit brok, til du har stemt. Var det ikke dig, der spurgte, om jeg var til diktatur? Er du ikke selv diktator nu? Just saying. Hvad? Jeg kan ikke se ud til min egen næsetip, når det er mig selv. Men det er godt at klandre andre, ikke? Tro mig, jeg selv masser af lærer der. Så det er jo det igen, at det, der kunne man lige se nogle eksempler på det, jeg skrev, at hvad det er, hvad man må stå til måls med, at man skal flytte ud af landet, så er det enten Irak eller et eller andet. Jeg er tit, ligesom i muslim, så er det ligesom om, at det er diktaturstater. Man skal bare lige igen, hvad er en diktaturstat? Altså i repræsentativ demokrati, der stemmer man og overlader til nogle mennesker. Det er jo også diktatur i den forstand jo. Altså, prøv lige at se på, hvordan det kan godt være, vi kan sige. Jeg kan sidde her og sige de her ting, uden der kommer et Gestapo derud. Men i realiteten, så behøver de ikke Gestapo. Hvorfor ikke? Fordi det har de folket til. Folket er blevet som Gestapo. Det er også derfor, at folket kan få dem selv til at anklage deres naboer, hvis de bare har snydt lidt. Men systemet, de kan tillade sig alt og gøre præcis, hvad det passer det. Nej, det er helt fint. Vi kan sidde og brokke os over lidt på internet. Det er sikkert også råb foran fjernsyn. Men kommer nu og siger imod den direkte og siger, nu gider vi ikke mere. Så bliver man kaldt diktator, landsforræder og you name it, og man skal flytte. Det er så smukt. Så jeg kan kun sige, systemet, de mestre fandme det spil her til. UG fra systemet. Fordi det er de fandme dygtige til. Selv Hitler må være, wow, hvad fanden skete der lige der, tænker han sikkert. Han må vente sig at gøre, hedder det. Så det var lidt det uhyggelige. Men det er lige det, jeg sidder faktisk og ikke griner, fordi jeg er glad. Jeg sidder faktisk og griner, fordi jeg synes kraftigt, men det er tragisk komisk. Lige præcis. Man får bare at vide, man skal holde kæft, og det er så. Men det viser bare lige lidt, hvordan det var. At, ja, altså, så det er jo et godt eksempel, der lige kom det med dem der. De har selvfølgelig ret til deres mening om, at hvis vi nu ikke stemmer og sådan nogle ting der, så det har de selvfølgelig ret til også at have sin mening om, men jeg håber bare, at de undersøger de mennesker i stedet for det der. Fordi det er nemt nok at gå på mig, det er sgu nemt nok. Men hvis man undersøger, hvad facts er i alt det her,
så burde man lige se lidt mere. Og jeg skal selvfølgelig nok linke nogle links til de kære mennesker der, så de selv kan undersøge især, og se, hvad det er for nogle mennesker, vi har med at gøre inde i deres demokrati. Bob, der ikke har så meget med folket, der gør. Tak, Thomas. Ej, Henrik Viking, altså det er jo ikke bare, fordi en siger imod, at han så er frimurersvin, altså. Der er også mange mennesker, der er bare imod, fordi ja, de ikke har undersøgt, eller bare fordi de er uenige. Og man skal også se det på den måde, at, som jeg siger, jeg har også selv stemt, altså indtil jeg undersøgt, så det er også an på, hvor folk er henne i alt det her med oplysning, og hvor meget de oplyser sig selv. Så dertil, så kan man jo godt høre nogle partier sige, jamen, at vi gør det, at vi står ind for det, og det lyder sgu da pisse godt. Men når det kommer til stykket, så er det tit kun enkelt sager, de mennesker stemmer ud fra, fordi de ikke kan overskue det store billede. Og tro mig, jeg kan snildt sætte mig ind i, at man ikke kan overskue det. For hvem fanden kan overskue alt det her, når det kommer til stykket? Ikke engang jeg kan overskue alt heller, når det kommer her. Fordi der er så mange ting, der sker konstant her. Altså, det er jo vanvittigt, hvad der ikke sker af ting i dag, i forhold til bare for få år siden, altså. Og det er ikke som en, jeg tror, som en ikke, fordi det er blevet værre. Jeg tror ikke, det er, fordi det er blevet værre som sådan. Jeg tror bare, det er, fordi jamen, det kommer bare mere frem åben. Altså, vi mennesker er med til at presse, og flere og flere ting kommer ud, når det kommer til stykke. Så det er ikke, fordi det bare kan blive værre. Det er, fordi det er blevet mere åbenlyst nu, alle de ting her. Det kommer mere og mere ud, så. Ja, Nikolaj Henriksen, den er meget interessant, den med Anders Bak der. Det er helt sikkert. Jeg er dog lidt spændt på, hvordan han vil få den udført, så jeg venter lidt sådan i standby og ser, hvordan det går. Men det er virkelig interessant. Jeg kender godt til det der med personnummer og fødselsattester og alle de ting der. Jeg kender til en god del over alle de ting der. At det er bare en vare i realiteten. Så men jeg er spændt på at se, hvordan han vil klare den der. Så tunes op til Anders for den i hvert fald. Det må man sige. Ja, jeg tror, jeg ved sgu ikke, hvis man har visitkort, der er så stort der, så tror jeg, man kan trække sådan nogle metervise lange visitkort ud, hvad for nogle titler man har fået igennem alt det her efterhånden. Og hvad for, også hvad for nogle medicin, man burde tage i alt det her. Ho, det er æblemost. Hjemmepresse æblemost. Ej, det er peace-tegn med to fingre. Yes. Tak, da. Ja, det må man sige, Thomas. Eller, nu får vi jo se, hvordan systemet reagerer på den. Altså, jeg er spændt på den og se, hvordan de reagerer. Palle skriver, hvad er din mening angående med at stemme blank? Altså, jeg kan kun foreslå dig, Palle, hvis du går ind på Folketingets hjemmeside, hvor de skriver om blanke stemmer, du kan prøve at søge på Google, blanke stemmer, så Folketinget, så kommer den side op til FT, hedder den som adressen, det er Folketinget. Der står der, at ved blanke stemmer, der viser man en interesse for vores demokrati, og så stopper jeg. Fordi allerede der er der en kæmpe fejl. Vores demokrati. Altså, hvis det var vores, så var det folkets, men vi, folket, overlader stemmen til de få, så er det jo ikke vores, men de fås. Allerede der er der faktisk igen i deres ordleg, fordi vi skal huske på, i det her system, der bruger de ordernes magt totalt. De påstår ikke, det er lidt ligesom, når de siger, jamen, vi kommer ud i verden for at skabe fred, bum, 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 bum. Altså, det omvendte ord. Så når de skriver vores, jamen, så er det deres. Det er ligesom også, når de skriver, jamen, vi skaber vækst. Jamen, vækst for hvem? Det er da ikke samfundet, folket, nej, det er toppen, så de misbruger ordenes forstand til at manipulere folk med, ligesom når de siger ordet demokrati, eller at stemme blank, så er man interesseret i vores demokrati. Pointen er bare, det er ikke vores demokrati, det er facts, det er ikke vores demokrati, det er simpelthen facts, og det kan man ikke komme udenom. Så den bedste modstand er faktisk, og jeg ved godt, den er svær for mange, det er faktisk, lad være med at stemme, men det skal ikke være sådan, man sætter sig tilbage i sofaen. Man skal netop være aktiv og støtte op
også om især folkebevægelser, men støtte op om de gode intentioner, og så selv gøre, hvad man kan i det. Og det er faktisk at sige, hils på sin nabo, hjælp sin nabo, gør godt for sig selv, eller bare gør, hvad man kan i det hele taget, altså. Stort som småt, alt har noget at sige, når det kommer til stykke. Men vigtigst er, at vi som folke begynder at være en modstand mod det etablerede system, i den forstand, at vi skal være en modvægt til det. Vi er nødt til at være modvægten, når det kommer til stykke her. Men som lige pt, der har systemet 99,9% fat i alt her i samfundet. Mere eller mindre er det derfor, det er så svært for de fleste af os at komme ud af det der. For det er lige meget, hvad du tager, så er systemet ind over, så er der et eller andet indblanding. Der er ikke noget, der er frit for mennesket mere i den forstand i samfundet overhovedet. Vi er totalt underlagt den kontrol og styring hele tiden. Og prøv at have større kontrol nok, eller kontrol bagfra. Det er lort nok. Der er mere end lort nok. Nej, Bengt, det gør jeg ikke lige sådan. Ikke lige, hvad jeg ved ikke lige, hvad du tænker på der, men ikke hvad jeg lige ved af. Jeg så lige en video tidligere med i dag fra Morten Koch, som har lavet en video med dem, eller med ham, så. Så men ellers ikke, så. Men igen, er det en pligt at stemme? Det er det åbenbart for nogen, føler de. Og så også der ikke gør det, jamen vi skal åbenbart bare ja, holde vores kæft, eller finde ud af landet. Der så man den, altså jeg, altså ja, det er helt i orden, som jeg siger, det er i orden, folk har den mening af det, men det er lidt diktatorisk, fordi at selvom jeg synes, du ikke skulle stemme heller, så mener jeg jo ikke, at de mennesker, der ikke stemmer, de skal finde ud af landet jo, altså. Ja, fortæl lige, Bæk, hvis den der. Jeg ser lige, om der er noget, der er overset. Ja. Men i hvert fald til kommunevalget. Hvor mange skal stemme af jer, hvis der er? Nu er der sikkert ikke så mange, men der må være nogle af jer, der stemmer. Og så, hvorfor, hvis der er, I stemmer, hvorfor stemmer I? Er det så ud for en enkelt sag, eller er det bare som hele spillet? Det vil jeg godt kunne tænke mig at vide så. Nej, det bror. Nej, det bror. Det er der ikke. Når man ikke stemmer, så går den stemme ikke til det parti. Den forstand jo, altså det tæller ikke med som om, at du ved, valgprocent eller noget som helst. Den tæller bare en valgprocent nedad. Og det er det, der er lidt i essensen her. Det er det, der er lidt i essensen her, fordi systemet lever faktisk af den valgprocent. Jo højere valgprocent, jo mere accept har de, at det er helt okay. Så er alt okay. Men hvis den var lav, så vil magten selvfølgelig stadig ikke være den samme, men den vil ikke være legitim. Det vil sige, vil magten så have den magt, de vil have, når det kommer til stykke? Nej, det vil den faktisk ikke. Det vil sige, folk vil begynde at tage magten tilbage, men så snart vi overlader det, så bliver magten kun det værre. Så det er om at tage den magt tilbage igen, når det kommer til stykke, og ikke med voldelige metoder, fordi så har magten kun endnu flere muligheder for at lave endnu mere magt, altså kontrol, nemlig, og vi skal komme efter jer, og blablabla ud af alt det der, ikke? Så på den måde, der er vi nødt til at gøre det sådan, at tage magten tilbage stille og roligt. Så, men der er også nogen, der siger, jamen, den får man også til at vide, den der, jamen, hvis jeg ikke stemmer, så er det bare de neoliberale, der vinder sådan nogle ting der. Tro mig, hvad var det i 2011-12, der var jeg valgt på et tidspunkt, og så vandt jeg de røde. Så var der masser fra de blå, der kom efter nogen, eller efter en især. Det er din skyld, de røde vinder. Okay, så vandt de blå. Så kom de røde. Det er din skyld, de blå vinder. Altså, så den skiftes lidt. Hver gang, hvem der vinder, så får man altid skyld for det. Dem, der vinder, fordi man ikke stemmer. Okay. Altså, jeg ved ikke, om nogen kan tvinge jer til at sige 2 plus 2 er 5, hvis I ved, det er 4. Det er der ikke nogen, der kan her. Nå, aldrig.
Det er i orden, Piastrup, du vil det. Det er helt det eget vand, selvfølgelig. 100%. Men det er svært, ja. Og nej, ingen af de implanterede partier, det er klart, altså... Altså, hvis man... Der kan jeg sige, hvis man endelig skal, så er det stop med de tabletter der, men ja. Men det er altid op til folk selv, selvfølgelig. Jeg kan kun anbefale, at man ikke gør det. Det er min anbefaling. Men det er op til folk selv. Jo, det, Deborah. De, selvfølgelig stemmer de fleste netop, fordi de vil have ændringer. Det er logik. Problemet er bare, at det klip skal jeg nok lige sende med her også, det er, at når politikken skifter side, så er det, at den stadig holder sig i de snævre rammer. Der findes der faktisk et klip med Poul Schlüter, der hvor de der tidligere statsminister mødes, hvor Poul Schlüter, jeg tror det er Poul Schlüter, ja, det er Poul Schlüter, siger, at hvad sker der, når siderne skifter side til side? Så står de og snakker, så sidder de og snakker lidt, og der er det faktisk, de siger, jamen der sker faktisk ikke det store. Det holder sig i snævre rammer. Der er selvfølgelig nogle marginaler, måske lad os sige, hvis de tager det i kroner og øre, på 100-200 millioner kroner, i hvordan de skal sættes, de kroner og øre, og ikke andet. Så dertil så holdes de store emner stadigvæk i samme tråd, når det kommer til stykket. Så dertil så bliver ændringerne meget, de bliver der ikke, de sker ikke til folkets fordel i den forstand, så... Ja, der er mange nye partier derude, der prøver at komme ind, og jeg kan kun sige det sådan lidt. Altså, når man skal lave et nyt parti, så er det nu med over 20.000 underskrifter, man skal have. Og hvad jeg ved, så er der i hvert fald 8 partier allerede nu, der prøver at starte op. Det er 160.000 underskrifter, der skal til. God arbejdsløs. Så. Men man skal have lov til at prøve. Altid frit valg igen. Altså, man skal have lov til at prøve. Og der var også en gang en, var det Schankenberg hedder, som med kaninen, der troede, at han skulle, den skulle nok æde slangen op indfra, og siden hørte ingen mere til kaninen, fordi den netop var et af slangen. Det er nok der, vi er nu også. At der, vi har set masser af gode kræfter prøve at komme ind i partier, lave nye partier, så kommer de ind, og så bliver de et op stille og roligt, indgår i systemets rådenskab, når det kommer til stykke. Det er derfor, der er brug for noget helt nyt, en helt ny grundlag, i hele bund af jorden, når det kommer til stykket, fordi den rod, jorden står i nu, den er så rød sammen med dens rod. Så lige meget om vi limer nye blade på, og nye partier på, og de ser så smukke ud i bladene, de er farvige, så er der intet superlim, der kan holde de blade på. Det er den grønne stamme, fordi vi falder ned og indgår i rodens rådenskab, desværre. Det er sådan, at systemet er skabt, desværre. Og det er ikke bare, når man sidder og siger det her, at man prøver at lægge mærke til politikken de sidste 10 år bare, hvordan den er holdt i de samme rammer. Hvad er forskellen? Er der nogen, der kan sige forskellen til mig, hvad der er sket inden for politik de sidste 5-10 år fra hver sin side? Fordi jeg har spurgt rigtig mange steder nu, og der er ikke nogen, der kan give mig et svar. Det eneste, jeg hører rundt omkring, det er, at mange mennesker kan ikke se forskel mere. Og alligevel, så vælger mange stadigvæk at stemme. Det er lidt underligt. Og jeg hører også den der Piastrup, lige tilbage til dig igen, at der er mange, der vil stemme, men de vil ikke stemme på nogle af de der gamle partier der. De vil også prøve noget nyt, så... Men vi får at se, hvordan det kommer til at gå, det er helt sikkert, så... Altså... Hver tiltag på den anden plan er jo okay. Altså, når jeg sidder og siger mod, at også tit mod nye partier, at stoppe med at komme ud i folkebevægelsen i stedet for, så er det ikke, fordi jeg er ond mod de mennesker. Det er jo bare, fordi at... Altså, jeg har bare mit indblik i det system der, og man har set det så mange gange der, at hvordan de mange nye mennesker, eller de nye ting, der kommer ind, netop kommer til at falde ind i rådets rådenskab. Så for mig er det sørgeligt at se så rigtig mange gode kræfter spille deres tid derinde i den forstand, når man kender til rådets rådenskab, når det er, at ja, det er desværre spild af tid. Prøv at tænke på, hvor mange folk, de skal have til at op med underskrifter. Prøv at tænke på, hvor lang tid den kamp kommer til at tage. Plus nu skal de til at forholde sig til milliarder andre ting i alt det her, så... Ja, det er det, der sker, da de nye partier bliver spist op af de etablerede, desværre. Jeg læser lige din Nicolaj Henriksen der.
Ja. Jeg ved ikke, om du tænker på den der fond der, med de der, der er erhvervsfonden, eller hvad den hedder. Jeg tror, de, eller der er der en kæmpe fond inden for erhvervslivet. Jeg tror, de var op på, var det 700-800 millioner kroner i den fond, eller sådan nogle ting, der er erhvervsfonden, eller jeg kan ikke huske, hvad præcis den hed. Men det er jo det, der er problemet, at der er så mange penge i dansk politik, at de er netop, og vi ved jo alt, der styrer kroner og øre, så de systemet er overlagt til at lytte efter dem, der har kroner og øre, og kan skabe den vækst der. Så det er det, at det hele er, at de skaber ikke væksten for samfundet godt. I den forstand jo, det er godt, at vi har det godt, og vi kan leve og få mad og sådan nogle ting der. Men der er faktisk meget mere, når det kommer til sprog, forestrig, hvor meget det store byråkrati bare koster alene i systemet, eller de krige, der er råd til, hvordan man kunne bruge det til alt muligt andet godt, hvor man kunne sænke masser af ting, så folk ikke skulle arbejde så lang tid heller. Det er ligesom om, at man bare skal holde folk ikke i gang og i gang og i gang, fordi de er bange for, at folk har tiden til at kan sidde og tænke. Tænk på, hvis folk har tiden til at tænke og sidde og undersøge alle de ting her. Jeg skal lige se, hvad du skriver, Nina. Næh, altså medicinalindustrien har jo godt fat i mange af dem derinde, det er der ingen tvivl om, altså. Og det er ligesom om, at alle siderne går også ind for, at man bare skal presse folk ud og arbejde, og jeg ved personligt, at mange folk er røget ned via det pres, via de jobcentre og alle de ting der, netop, ja, fordi de bliver presset konstant, og så ender de faktisk endnu mere psykisk syge. Så dertil så skaber systemet faktisk kun flere patienter, når det kommer til stykke, fordi at de presser så meget, men det er jo igen vækst for deres medicinalindustri. Så det er det, vi igen har med ord for før, hvordan man misbruger ordet. Hvem er det vækst, der er for? Jo, det er for deres top og deres, ja, dem de er købt af. De er købt og bevist af de folk, vi har siddet her. Så. Ja, der er masser af ting, man kunne, så hvor man bare sidder og tænker, altså hvad fanden sker der, man tidligere. Nu hørte jeg også lige med Roundup, selvom man har fundet ud af, at det faktisk er pisse farligt at blive valgt ud af, nu vil man forlænge det til 2023, så for eksempel. Hvad er det for nogle mennesker, man har siddet i sådan et system, der tidligere, sådan nogle ting, at det skal da bare væk, når det viser sig. Altså, tænk på, hvis man sagde med asbest, jamen vi venter lige til 2030 med at fjerne det. Ik? Altså, det er igen det der systemet, de er ansat, de er lobbyister. Ren og skær lobbyister for industrien, når det kommer til et stykke. Philip, hvis du er gået klip af noget, så kan du altid gense klippe igen, når den er færdig lige om lidt. Ja, det skal vi ikke undre nogen, den der, Nicolaj Henriksen. Det er mange gode ildsæt udnyttelse i det der, hvor det er sådan netop, hvor der sidder en top og scorer af kassen, og sådan er det jo igen. Så især fondsbestyrelsen. Nu ved jeg ikke, om man lige ser med de der fede lønninger, der også er for tiden, ikke? Altså bare sådan altså, ja, det er så hyggeligt. Så det er penge til toppen konstant, og så er deres bestyrelsesposter, og you name it, så. Bengt Steen, det er lige den der, jeg kommer over med Stockholm-syndrom, det er, de fleste, altså de fleste mennesker ved altså godt, det systemet er nogle, altså de fleste, mange mennesker sidder og brokker sig over dem hver dag og sådan ting der, men alligevel, så vælger man at tro på en lille part af dem er gode nok, og de nok skal sørge for det hele, og så kan man se igen og igen og igen, at nej, de kan ikke gøre noget, de kan alligevel ikke gøre den forskel, de ender som det samme, og stadigvæk snyder og bedrager. Og alligevel, så vælger man at stemme videre på det. Altså for mig, der er det som Stockholm-syndrom, hvor man godt ved, at det er kidnapperen, der er kidnapper en, han er et svin, fordi han er kidnapper en, men alligevel, hvor er han sød. Lille kidnapper. Så det var det. Altså Nicolaj Henriksen, det der med fonder og sådan ting, der, jeg synes, hvis man laver noget, lad os sige, der er 10 mennesker, der foreslår at lave for eksempel en event, eller lave et eller andet gørmål, lad os sige, nogen, der vil bygge et lille samfund op, eller købe et hus, for eksempel, sådan nogle ting der.
så kan man jo gøre det sammen, uden at skal lave fonde og alt muligt. Det er det, der er problemet. Det er der, folk fanger folk i. Det er det, systemet fanger folk i. Det er de fonde og alt den måde, det skal etableres på. Eller også med organisationer og sådan ting, at de skal være igennem deres skrift, deres lov, deres ret om, hvordan det skal foregå i organisationer og i de folkebevægelser, der så underskriver, hvor man har sådan en, du ved, hvor man netop samler ind og sådan ting. Det skal foregå altid i systemets område. Altså, dertil så kan man jo bare privat 10 mennesker, hvis der er et hus, eller et eller andet, gør, hvad man kan, samle sammen, og så gør det ud for det. Alt, hvad jeg laver her, jeg har delt masser af materiale ud gratis. Hvad andre folk har lavet, hvad de har betalt, så laver jeg også ting, og så bytter man rundt som blandt hinanden med materialer og så videre, og deler ud på den måde. Det kan man også gøre. Man kan også gøre det mere, jamen lad os sige, hvis der er nogen, der vil købe et hus, jamen lav nogle bofællesskaber, slå jer sammen på den måde, det kan man også gøre. Uden de fonde der. Det kan godt lade sig gøre uden fonde også. Og det kan snit lade sig gøre uden alle de fonde der. Og den måde, det foregår på. Men i hvert fald, med muligheder, så er det med folkebevægelser. Igen det med, at systemet er en organisme. Samfundet er en anden organisme. Systemet suger samfundet. Det ser vi. De ser ud af, at det samfund skaber det også som folket. Det bliver suget. Modvægten er, skal folkebevægelser. Så kan vi begynde at suge fra systemet af igen. Og jeg ved godt, der er mange, der ikke kan lide det. Det er derfor, de sidder og siger, at vi skal stemme nu og blive bedre ud af. Men prøv lige at undersøge, hvad det er for et demokrati, I lever i. Ikke? Fordi det er slet ikke et demokrati, når det kommer til stykket. Bortset fra det. Det var det, der er helt pointen. Helle. Jo. Det var det, jeg sagde. Der findes masser af gode udsendt derude. Der er rigtig mange gode mennesker derude, der gør det rigtig godt. Problemet er bare, at så kommer der partier og blablabla derude og opsuger de gode kræfter. For eksempel, jeg ved i øjeblikket, der er masser af politikere, der udnytter syge mennesker, kun fordi de vil frem, at de skal stemme på dem. Det er bræk, undskyld mig. Det er det varmeligste, man kan gøre. Det er det. Men det er der, vi er med politikken. De udnytter os mennesker. Os mennesker bliver udnyttet igen og igen og igen og igen. Det er derfor, det er kaos, mand. Fordi vi bliver udnyttet. Ikke? Mennesket var ikke skabt til at blive udnyttet på den måde. Overhovedet. Så og det er lige det der med, at jeg vil ønske, at der vil blive lavet partier uden ideologier. Ja, det vil jeg også. Jeg vil gerne have, men ikke partier, men folkebevægelser, der bygger op på de bedste facts, man overhovedet kan finde frem til, end det her system. Vi skal lige tænke på her. Der var en artikel for en lille måneds tid siden om, at hvis du som menneske ved, at 2 plus 2 er 4, så går du over til et parti, der siger, der mener, det er 5, og du kan bevise, det er 4, så vil det parti, de mennesker i det parti, benægte det, fordi deres parti siger, det er 5. Så kan du komme med hvad som helst facts, om det er sådan. Men de vil stadig ikke benægte det. Så det der, vi er i politik, handler om, hvad folk tror, og ikke om, hvad der er facts. Fordi i politik, der handler det ikke om facts. Der handler det om at sælge ud, hvad der er bedst, og hvad der kan sælges bedst. Og lige PT, for eksempel, der har vi de laveste fællesnævner, der sælger rigtig godt. Det er flygtninge, det er muslimer og blablabla ud af. Det sælger rigtig godt i tiden, fordi det er der, mennesket bliver fanget. Ja, nu skal vi frygte og frygte. Så på den måde, der sidder systemet uden dig. Syge mennesker, svage mennesker, folk der flygter, og jo nemmere du nemmere, kun fordi de selv skal overleve. Kun fordi de selv skal overleve. Men de har jo selv skabt problemerne. Hvorfor? Fordi det er sådan spillet er. Så de kan sidde igen og igen og igen og køre mod os, køre i ring med os, lege med os, og konstant sidde og lave konflikter mellem menneskerne, så vi aldrig nogensinde bliver samlet. Men vi skal bare stemme, så bliver alt godt. Jeg ved ikke, hvor mange gange man skal snydes og tages bag, før man finder ud af, at nej, det gør det ikke. Det bliver faktisk kun værre og værre, og det har det gjort de sidste 15-20 år, på grund af, at det er den samme politik, der er blevet ført igen og igen og igen og igen. For begge sider. For begge sider. Fordi systemet er indrettet sådan, at toppen ikke har de sider. De har misbrugt os mennesker, kastet os i kasser, bum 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 bum, så vi kan slås mod hinanden, mens kan de selv løbe med hele lortet. Så, men vi kan gøre noget. Robin Kofod, jo. Det er derfor, at man skal holde dem i kort snor, når det er.
du ved, hold i mørerne, de der folkebevægelser. Jeg har set masser af folkebevægelser, hvor der er prøvet at komme de der partisnusker ind der. Nu skal vi stemme på dem, nu skal vi bare blablabla ud af, fordi uha, det er den eneste vej. Nej, det er ikke den eneste vej. Så jo, tro mig, der er også masser, der prøver at hijack her mine grupper og alle de ting der. Det får de ikke lov til. Aldrig. Altså. Men jo, man skal altid være på vagt for de ting der. Så selvfølgelig vil de prøve det. Det vil de. Men som sagt, de behøver ikke eliten, Robin. Jeg ved ikke, om du lige har været lang tid, du har fulgt med, men der har allerede været et par beskeder om, man skal skrive ud af landet her. Det viser, hvor vi er, ikke? Hvad skal de med eliten? Hvad skal de med Gestapo? Mange folk er selv blevet Gestapo. Det er det, der er problemet. Systemet skaber det sådan. Det mester de. De har lært af fortiden. De er bare blevet bedre til deres spil. De er blevet så gode til deres agenda nu. Så hvad skal de med alle de ting der? Folk ikke for helvede. Det nye politi, når det kommer til stykke, snyder naboen, så er folk der med det samme. Ikke? Men snyder systemet. Og så tror jeg næsten, det var slut herfra. Skal lige se, om der er nogen slutkommentarer. Men det var dagens debat her. Og den bliver selvfølgelig gemt. Og jeg får lige lagt nogle link til nogle af de ting, der er blevet sagt i videoen her, så man lige kan se lidt yderligere og undersøge lidt mere. Så, men tak for i aften alle sammen. Og ja, ha' en god aften og en god uge. Peace and love. Og man kan gense videoen lige om lidt, hvis man ikke har set med fra starten af. Så kommer den til at ligge fast her, selvfølgelig. Jo. Ikke fordi jeg gider, skal jeg lige sige. Godt, du lige siger det. Altså, når vi lige er omkring det der, ikke fordi det skal handle om mig, men tro mig, jeg kunne faktisk, jeg vil hellere end gerne være fri for det her fucking lort, når det kommer til stykket. Det må jeg ikke om. Men det er nødvendigt. Så, men tak for det, og god aften alle sammen, og vi ses, og fred nu. Peace, og liv over lov, og altid følg hjerte. Hej.